Kan man se det på den her? Nå, nå. Kom der med det. Ja. Kom. Kom. Ej, kom her. Passe, kom nu. Passe, kom nu. Kom så. Der. Ja. Tølle. Tølle. En. Godt. Kom så. Kom så med. Den anden vej så. Så tager vi den anden vej så. Ja, kom den der vej. Ja, den der vej, skat. Kom. Ja, kom så. Ja. Kom så. Kom så. Altså, kom så. Så. Bandit. Kom så. Atli. Så. Sæt nu sammen. Kom nu. Altså, kom nu. Sådan der. Så der er det. Kom så. Kom så. Atli, kom så. Atli, kom så. Så. Hold så op. Så. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Kom. Atli, hold så op. Altså. Kom så. Kom så. Ja, kom herud. Skal du have noget af den anden der? Ja. Nå, så kommer du. Ja, ja. Godt. Kom så. Kom så. Godt. Kom. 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 Ja. Kom. Kan du se mig derhenne? Okay. Godt. Kom. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Kom. Ja. Hop. Altså. Kom. Kom så. Skal jeg lige have dig her? Ja. Kom så. Altså, kom så. Så. Kom så. Ja. En lille bølle. Ja. Så.